En ung kvindes armsved bliver behandlet med kartoffelmel og Botox. Det lyder, som om hun kunne have købt behandlingen i supermarkedet, men nu er hun altså på klinikken kl. 21 i morgen. Forløbigt mere boligjagt for nybegyndere. Programmet bliver sponsoreret af Goodyear Ultra Grip 8. Goodyear. Safety together. Programmet sponsoreres af den nye Xperia Ray fra Sony Ericsson. Programmet blev præsenteret af Viaplay, TV, sport og film online. An age of freedom. And Omuno, the 300 Spartans, gave their last breath to defend it. Spartans, prepare for glory. Plus filmen 300, onsdag klokken 21 på TV3 Plus. Til alle vores actionfans. Denne torsdag giver vi dig 100% action. En hel aften med action fra Hollywood og fra virkeligheden. Action torsdag fra kl. 20 på TV3 Plus. Kvalitet behøver ikke koste en formue. Nej, for Lidl har fødselsdag. I denne uge får du et halvt kilo svinemørbrad for kun 29 kroner. Lidl, det betaler sig. Aldersrabat hos Synoptik. Er det noget med, at man kan få sin alder i rabat? Det er det, vi kalder for aldersrabat. Aldersrabat. På aldersrabat, for eksempel 89 år, sparer 89%. Synoptikkvalitet til super skarpe priser. Hej, jeg kommer fra søndag. Må jeg stille dig et spørgsmål? Ja. Hvordan holder du dig slank? Jeg går aldrig med tværstribet. Og så lægger jeg selvfølgelig altid rouge under kindbenet. I denne uge søndag kan du møde Isabella Mianar, der fortæller om aldrig at give op. Og så får du 32 sider ekstra med Gunn-Britt, som guider dig til et flot nyt festlook søndag. Køb det mandag. Vil du have varer til rent discountpriser, så kom til mig i Superbest. Og lige nu har vi i øvrigt en helt fersk dansk kylling til kun 35 kroner. Og skal børnene have sodavand til, er der 2 liter Harbo sodavand, cola, squash eller topform til 6,95. Og det er i Superbest. Husk at spille lotto i dag, for på onsdag er der hele 69 millioner til et eller andet helt i dag. Tænk, hvis en du kender vandt. Så skal vi komediehygge med How I Met Your Mother-holdet. Stellas barnepige aflyser, og det ender med, at gruppen hænger ud hjemme hos Stella.